Og det bliver en Fox. Skal du se, hvad det er for en bil, vi har leaset her? Det er en Jaguar. Jeg er ret sikker på, at det er en F-Type. Og vi fik en sindssygt god pris på den. Så vi kunne simpelthen ikke afslå. Mig og Alexander, vi bruger alle penge. Vi slapper alle af. Arbejde fra morgen til aften, stort set hele året rundt. Så når vi holder ferie, så skal vi sgu også hygge os. Så det der med at spare penge og gå rundt, og, du ved, det gider vi ikke. Man skal også hygge sig. Så når man ikke har været på ferie halvandet år, så skal man kraftedeme have det sjovt. Og det er det, vi har tænkt os at gøre næste 15 dage. Hygge og slappe af. Og det er også det, når man arbejder hele tiden, en stressniveau, det ligger heroppe. Så du kan godt lige koble af, falde ned på jorden igen, og så har man også lyst til at komme med og arbejde og give den gas igen og tage sig af sine fucking dejlige klienter. Så vi kører på Hollywood Boulevard nu. Jeg prøver så, om jeg kan filme lidt derfra også og vise dig, hvordan det ser ud. Wow. Baby, we'll be together when you come over. Yeah, I need you to get you a ticket and I'll make you fly over. You won't make it through. I need some love to get a little bit sober. Won't say goodbye. You won't regret when you're a little bit older. Because whenever, wherever. Vi lige kom hjem fra vores lille tur og prøv at kigge her. Vi har bare på total sleep. Jeg er jo så godt enkelt om det. Fuck, hvor er det så dumt. Vi har totalt hvide drak over på ferie. Altså, vi har været ude i hvad? Vi er amatører til den her. Vi har været ude i sådan... Er det ikke galt, det her? Ja, det ser helt forfærdeligt ud. Er det ikke bare lyset? Nej. Fuck. Ja, så er vi klar. Så er vi klar. Så er vi smurt ind. Så er jeg klar. Hvad fuck er det, jeg ligner, mand? Nu ligner jeg da først en englænder, fordi jeg ikke kan finde ud af, om der er en solcreme på. Det skulle vi måske have gjort før det her. Ja, fuck, du er min idé, mand. Så er vi beskyttet. Alright, så i de sidste par dage, eller siden i går, så kørte vi til Las Vegas, og det var ret tough, fordi vi var gået ret sent i seng dagen før. Ja, så jeg sov 2 timer, og i går, da vi kom til Las Vegas klokken 18, ja, faldt jeg i søvn, og jeg arbejdede 2 timer, og så sov vi, jeg sov 13-14 timer i nat. Nu er du også frisk. Nu er jeg frisk. Ja. Og jeg plejer rigtig meget, det glæder vi ikke, at vi ikke fik filmet i går, men det var ikke rigtig noget spændende. Det var bare turen til Las Vegas. Vegas slår lidt hårdt, siger Martin. Ja. Så i dag skal vi til pool party her om 3 timer. Vi skal selvfølgelig lige have spist først, og så gå over og træne. Lige meget hvad man gør, man fester, eller hvad man gør. Altid for træning ind. Der er altid plads til at lave den her team træning. Always hit the gym. Always hit the gym. Always. Always. Bordet er reserveret for Mr. J. Hvad så, Alex? Hvad skal vi have? Hvad? Du ser stor ud. Stor ud? Er det noget nyt? Hvad er det, vi skal have? Vi skal da have en stor bowl. Du skal have en Jay Cutler-bowl. Ja. 2 Jay Cutler-bowls. Vi skal have 2 store her. Præcis. Ja. Fordi at inden man træner, så er det vigtigt, at man får masser at spise, så man har en energi til at pumpe iron. Jeg tror, der er cirka 250 gram kød her. Det er fucking godt, det her. Jeg tror også, der er cirka 250 gram kylling. Det er for sygt, det her. Og jeg tror, der er cirka 150 gram ris også. Det er virkelig godt. Ja, det er måltid. Ordentligt. Ordentligt måltid lige inden træningen. Just rate det her sted fra 1 til 10 i mad. Det kan være helt godt give 10. Det smager hjerne dødt godt. Hvis du kommer til Vegas, skal du teste det ud. Det er vigtigt, vigtigt, vigtigt. Ja. Den er på to-do-listen. Mm. Helt klart. Det virker som om generelt standard af mad i USA bare lige sådan et par levels over, over Danmark. Den er god. Ja, den var super. Åndssvagt. Ja, det var bedre. Generelt madkulturen i USA er meget vildere. Kom ikke hjem igen. Sorry, Line. Nå, det er smag. Den er vild. Åh. Jeg bestilte sådan 2 blåbær smoothie med mango også. Nej, fuck, det smager godt. Det er sjældent, jeg går ind på sådan en restaurant. Altså, det er ikke særlig fancy det her. Det er sådan en lille diner. Men det er sjældent, at jeg går ind på sådan en diner i Danmark og bliver overrasket. Hvor godt det er, det smager.
Nej, jeg er færdig. Hvordan går det hos dig, Alex? Har det hårdt? Nej, det er det ikke. Okay. Jeg har kun sådan lidt fart væk, ikke? Okay, okay. Jeg tror, jeg skulle være her, Alex. Ja. Ja. Det er sådan en klub, vi er trådt ind i. Jeg sagde dem ikke sådan, klubberne ser ud i derhjemme. Hvad er det, Alex? Så er der også Michael Jackson, det er fedt. Ja. Den står på ryg i dag, og hvad er det, vi laver, Alex? Pull down. Pull down. Med plate load. Og isoleret med en arm. Så står ud i kyllingen. Du prøver at se det her bagfra, så kan faktisk se musklerne arbejder. Nummer 5, nummer 6, nummer 7, 108. Ja. Det er virkelig godt lys til at filme i her. Ja. Ja. Det er derfor til her. Det er så stor. Det vi kører nu, det er rows. Jeg har lige kørt selv, som Martin skal filme. Så jeg tænkte, jeg vil gøre gengæld tjenesten at filme for ham også. Og vi kører på. 1, 2, 3. Hvorfor er det den biceps, den ser så massiv ud? Kan du fortælle mig, hvorfor? Det er en decent biceps. Den er god. Den er flot. Lige præcis, så vi kører. Og fortsæt. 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 Mere, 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 mere. Kom så, Alex. Lær. Ja. Nu får vi til at larme lidt, ikke? 10, 3, og så kører vi lige her noget pullover. Og kom, fortsæt, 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 fortsæt. Easy, easy, easy. Kom godt noget tryk igennem. Lige præcis. Lige et par stykker mere, lige der.